Velkommen til min video omkring skulderledet, altså articulatio humeri. Vi starter med 7-punktsreglen. Det første punkt, det er ledtypen. Vi har at gøre med et ægte led. Vi har at gøre med et enkelt led, kun én ledhule. Vi har at gøre med et simpelt led, i og med at der kun er 2 knogler, der forbinder ledet. Og så har vi at gøre med et kugleled, i og med at caput humeri her er kugleformet. Andet punkt, det er ledflader. Ledfladerne, der har vi som nævnt før, caput humeri på humerus, og så har vi cavitas glenoidale, som ligger herinde på scapula. Det er også her vigtigt at nævne, at caput humeri er markant større, 2/3 større end cavitas glenoidale, og det siger egentlig noget omkring bevægeligheden af skulderledet, fordi vi altså ikke hæmmet så meget af den her struktur, men det må så også sige, at vi mister noget stabilitet ud fra det. Punkt 3. Frihedsgrader. I skulderledet, der har vi først og fremmest flektion og ekstension. Det sker på en sagittal plan omkring en transversal akse. Så har vi også adduktion og abduktion. Det sker på den frontale plan omkring en sagittal akse. Og så har vi også udad og indad rotation, som sker på en transversal plan omkring en vertikal akse. 4. punkt, det er kapslen. Her der kigger vi på den synoviale og den fibrøse kapsel. Den synoviale kapsel, vi starter med at kigge på den. Den sørger ligesom for at holde friktionen nede, så den sørger for det her synoviale væske. Den går fra bruskrand til bruskrand, og så bruskranden ligger så lige her omkring ydersiden af cavitas glenoidale, og så ydersiden af caput humeri. Den er rimelig slap, så den laver nogle omslagsfolder. Op fra toppen laver den en lille omslagsfold, og nede fra bunden laver den en ret stor omslagsfold. Det kan sige lidt omkring, at vores evne til adduktion bliver sværere end vores evne til abduktion, da det er sværere nede i bunden. Altså mere slap kapsel nede i bunden. Den fibrøse kapsel, den har udspring fra ydersiden af cavitas glenoidale, lige på ydersiden af den synoviale. Og så hæfter den sig på medialsiden af tuberculum major, og så hernede på vanucolum chirurgicum. Og dens funktion, i og med at vi har så stor bevægelighed i vores skulder, må så være, at den er rimelig slap, i og med at bevægeligheden er stor. Og så må den også være tynd, i og med at vi ved, at der er andre strukturer, der holder de 2 ledflader sammen. Punkt 5. Ligamenter. Der er 2 ligamenter. Vi starter med den første. Vi har til at starte med corcohumerale, ligamentum corcohumerale, som i navnet går fra processus coracoideus og går ud på tuberculum major. Dens funktion, i og med at den ligger her på toppen, må være, at den strammes ved adduktion. Den må også strammes ved udad rotation. Og så vil den også strammes ved flektion og ekstension. Lidt ligesom hvis vi har en karklud, og vi vrider den, så vil den altså strammes op der. Næste ligament, det er ligamentum glenohumerale. Et lidt større ligament, der ligger på ydersiden af kapslen, som udspringer fra ydersiden og forsiden af cavitas glenoidale. Og så går den hen og hæfter sig på colum chirurgicum og på tuberculum major. Så den nederste del, i og med at den går hernede, den vil altså strammes op ved en abduktion. Den øvre del, den ligger her, vil strammes op ved en adduktion. Og så begge dele vil strammes op ved en udadrotation, især primært det øverste. Og igen det samme som før, flektion og ekstension, fordi vi vrider i ligamentet. Punkt 6. Fibrøs brusk dannelse. Der inde ved den her brusdannelse, vi har derinde, der har vi en ledlæbe, så altså en øget brusdannelse inde på cavitas glenoidale.
Og det bliver lidt formet som en trekant, hvor det for toppen vil være noget større end nede ved bunden. Sådan så det bliver formet lidt som sådan en trekant her. Sådan så hvis vi forestiller os scapula, caput humeri her, så vil den her brudstannelse, altså herinde, komme ind og lægge som sådan en lille trekantet stykke. Det næste punkt i 7-punktsreglen, det sidste punkt, syvende punkt, det er andet vigtig information omkring skulderledet. Her har vi en del punkter, vi skal igennem. Vi kigger på det første punkt, som er rotatormanchetten. Vi har altså 4 muskler, der hjælper med at holde de 2 ledflader sammen, i og med at vores kapsel og ligamenter ikke kan gøre det alene. Og heller ikke bare de 2 ledflader, da cavitas glenoidale er markant mindre end caput humeri. Så vi har så 4 muskler. Vi har musculus subscapularis, som går fra fossa subscapula og går ud og hæfter sig på tuberculum minor og laver indadrotation. Jeg vil komme til innovation af de her muskler senere i min video. Så har vi også musculus supraspinatus, som går her fra fossa supraspinata og går ud og hæfter sig på tuberculum major. Laver en abduktion. Vi har musculus infraspinatus, går fra fossa infraspinata, hæfter sig på tuberculum major. Vi laver en udadrotation. Vi har teres minor, går fra øverste del af lateral med marco lateralis på scapula, hæfter sig også på tuberculum major og vil også lave en udadrotation. De her muskler, de er altså med til at holde de 2 ledeflader sammen, og derudover så har de også en anden funktion. Det er en lille cliffhanger. Det er kapselspændere. Vi har en løs kapsel, som nævnt tidligere, og det vil altså sige, at man kunne forestille sig, hvis vi gjorde sådan her, så vil kapslen ligesom falde ned imellem de 2 ledeflader, og så vil vi altså stå og mase kapslen med vores ledeflader. Det har evolutionen heldigvis taget højde for. Det vil sige, at vores rotatormanchet, den altså også hiver fat i kapslen, når den kontraherer sig. Så hvis vi kigger for eksempel på supraspinatus, som går herfra, den vil altså hive i kapslen, så kapslen ikke falder ned, men den egentlig bare bliver hivet ind mod, altså hivet ind medialt, så den altså ikke bare ryger ned mellem. Næste punkt. Vi har en ekstra ledskål. Vi har jo ikke den største ledskål i cavitas glenoidale. Heldigvis så har vi acromion og processus coracoideus sammen med et ligament mellem de 2, som er coracoacromiale. De strukturer går altså sammen og laver et halvtag. Vores humerus vil selvfølgelig være markant længere inde. Så det vil altså lave sådan et halvtag for vores humerus, så at vi ikke bare kan få skubbet skulderen op. Så der har vi altså en ekstra ledskål. Næste punkt, bursager. Vi har 3 bursager, altså slimsække, som mindsker friktionen i vores led. Den første bursa, den ligger under acromion her på humerus, og den sørger for at mindske friktionen her i den her bevægelse. Altså en abduktion og en adduktion egentlig, hvis den starter herudfra. Og fordi den ligger under acromion, så hedder den subacromialis. En fortsættelse af den bursa, det er, at den hæver på ydersiden og ligger ind under musculus deltoidea, og hedder altså bursa subdeltoidea. Så har vi også en bursa, der sidder herude på forsiden, som ligger bag musculus subscapularis. Derfor hedder den bursa subscapularis. Biceps sene. Vi har biceps brachii, opdelt i 2. Det korte hoved går fra processus coracoideus, går ned og hæfter sig på bagkanten af ulna. Det lange hoved, det går fra tuberculum supraglenoidale, altså oversiden af cavitas glenoidale, går ned imellem sulcus intertubercularis og går ned og hæfter sig på tuberculum radi. Her der vil vi så se, at vi har også et ligament, der holder altså fast på, at det lange hoved af bicepssenen ikke bare rører ud, og det er altså ligamentum transversum humeri. Igen har vi
noget friktion, der bliver skabt af en sene og en knogle, der bare vrider mod hinanden. Og det har vi taget højde for ved, at den synoviale kapsel egentlig her er gået sammen, og så har den dannet en seneskede omkring vores bicepssene, så vi har så skabt en vagina tendineum synovialis omkring vores bicepssene, så det mindsker friktionen. Så har vi F. Det næste punkt, det er bundne rotationer. For eksempel ved flektion, der kan vi altså ikke komme længere til end hertil. Vi har nogle ligamenter, der strammes op. Vi har jo de 2 ligamenter fra før, coracohumerale, og så har vi også glenohumerale ligament, som der altså spændes op ved en flektion. Og måden vi kan stoppe den her opspænding af ligamentet, det er ved at indadrotere, og så kan vi altså få den hele vejen over hovedet. Ved en abduktion, der får vi altså tuberculomia ind under her, og så bliver det svært at bevæge os meget videre herfra. Det vi så derfor kan gøre, det er, at vi kan udadrotere, så det er altså kun er miner, der kommer ind under, og så kan vi altså få en del mere bevægelse. Så det vil altså sige, at vi står i en abduktion, og så udadroterer vi, og så kan vi altså komme hele vejen op her. Til sidst, kommer jeg lige til at skrive, så har vi den scapulohumerale rytme, som egentlig bunder sig ud i, at ved flektion og abduktion, her har vi nogle ligamenter, der strammes ud, og det vil altså sige, at hvis vi skal have den højere op, så skal vi til at bevæge scapula for at øge vores arm, så vi laver altså en udadrotation af scapula her. Det kan man også mærke på sig selv, så hvis vi flekterer, holder fast på angulus inferior, flekterer her, kommer måske cirka 2/3 af vejen, og så derfra så kan jeg mærke, at min angulus inferior, den lige sidder herude frem for før, der sidder den altså helt heromme. Med en abduktion, der er det samme. Her, der er altså kapsler og ligamenter, de er spændt op, men hvis jeg så bare hæver, altså udadroterer scapula, så kan jeg lige pludselig få det mere bevægelse. Som lovet, der vil jeg i den sidste del af min video forklare om kar og nerver. Jeg starter med at forklare om arterier. Den første arterie, vi kigger på, det er arterie subclavia, som løber i skelenerporten, som er mellem musculus scalenus anterior og media. Den løber så her i skelenerporten, kommer ud til lateralkanten af costa 1, hvor den overgår til arteria axillaris, fordi den ligger i axillen nu. Den fortsætter ind til den bagerste axilfold, hvor den overgår til arteria brachialis. Herfra vil den opdeles i 2, altså nede ved albuen. Opdeles i 2. Vi har arteria ulnaris og arteria radialis. Ulnaris, det vil være den superficielle arteriebue, og radialis vil være den profunde arteriebue. Så kigger vi på nerverne. Så det er altså vores forsyning af blod til overekstremiteten. Så har vi, jeg har snydt lidt hjemmefra, så har vi plexus brachialis, som er nerveforsyningen til overekstremiteten minus trapezius. Den er et plex af C5 til T1, så det er de 5 ventrale rami, der går sammen. Herfra så går de sammen ret tidligt, og så danner de 3 trunkier, altså en trunki superior, media og inferior. Det vil altså sige, at det løber sammen her, inde i skelenerporten, kommer ud til lateralkanten, hvor den så inde i axillen vil opdeles i forgrene sig i 3 fascikler, hvor at de her fascikler, det vil være en lateral, en medial og en posterior. Den blå her, det er den posterior. Her er der altså taget højde for, at det løber omkring arteria axillaris. Så posterior løber sjovt nok posterior for arteria axillaris. Derudover så har vi også nogle perifere nerver, som løber ud fra plexet. Vi starter med dorsalis, nervus dorsalis scapula. Ret tidligt ser vi, at den knækker fra, og så løber den herudfra, så løber den direkte bagud. Og det første, den møder der, det er jo selvfølgelig levator scapula, som udspringer fra processus transversus på C1 til C4, og går ned og hæfter sig på angulus superior og noget af marco medialis. Den vil derfor kunne hæve, adducere og
indadrotere i scapula. Nervus dorsalis scapula går også om og innerverer rhomboiderne, altså rhomboideus minor og major. Minor udspringer fra C7, processus spinosus C7, bunden af ligamentum nuchae, og går hen og hæfter sig på omkring midten af margo medialis. Rhomboideus major, udspringer fra processus spinosi T1 til T4, hæfter sig på nederste halvdel af margo medialis på scapula. De vil begge to tilsammen lave adduktion, indadrotation og lad nu hæve scapula. Så har vi også en lang nerveforbindelse her, thoracicus longus, som løber frontalt, kommer herned og løber hele vejen langs brystkassen her. Og der har vi selvfølgelig musculus serratus anterior, som den innerverer. Serratus anterior udspringer fra 8. til 9. ribben, går om og hæfter sig på margo medialis, på forsiden af den. Og så vil den derfor kunne lave abduktion, udadrotation, og den vil kunne sænke scapula. Så har vi også her forud til subclavia, kommer herfra, løber hen til musculus subclavia, som udspringer fra costa 1 og tilstødende ribbenbrusk og går op og hæfter sig midt på clavicula. Den sørger for at stabilisere clavicula. Så har vi også herfra, så har vi suprascapularis. Nervus suprascapularis løber om bag her, kommer den altså hen og ender med at innervere supraspinatus og infraspinatus. Supraspinatus udspringer for, det har jeg endda nævnt tidligere i videoen, så den vælger jeg lade være med at nævne, men den bliver altså innerveret her af den nerve. Herude ved vores fascikler, der har vi på lateral og medial siden nervus pectoralis. Og herude, der vil det være nervus pectoralis lateralis, og herude, der vil det så være medialis. De her to, de går sammen om at gå hen og innervere pectoralis minor, som udspringer fra 3. til 5. ribben, hæfter sig på processus coracoideus, hjælper med at sænke, den kan udadrotere, og så kan den abducere i scapula. Pectoralis major, den er opdelt i tre. Der er en clavicular-del, sternocostale del, og så en abdominal del. De hæfter alle sammen ude på crista tuberculi majoris, og den vil så lave, den vil både kunne lave i humorledet, der vil kunne lave flexion, indadrotation og adduktion, og den vil så også kunne, i forhold til scapula, der vil den også godt kunne sænke og indadrotere i scapula. Og ja, så vil den også godt kunne abducere i scapula. Herinde på den posterior fascikel har vi 3 forgreninger. De her 2 forgreninger, det er nervus subscapularis, den vil gå om bag det her, så vil den gå om, og så vil den innervere musculus subscapula, som jeg også har nævnt et udspring for, og så vil den også teres major, som udspringer fra den nederste del af margo lateralis og hæfter sig på crista tuberculi minoris, så den vil altså kunne indadrotere i skulderledet, den vil kunne ekstendere, og så vil den også godt kunne adducere. Her til sidst, så har vi torco dorsalis, som kommer her, lateralkanten, går om bagved og innerverer latissimus dorsi, som er den store rygmuskel, vi har, som udspringer fra fascius thoracolumbialis, processus spinosi på lumbal og de 6 nederste på thoracal, går op og snipper på angulus inferior, og til sidst, hvor den så hæfter på crista tuberculi minoris. Den vil altså kunne både indadrotere, sænke og adducere i scapula. I skulderledet, der vil den kunne adducere
ekstenderer og indadroterer, ligesom Tersmeyer.